Det er ikke hver dag, vi ser en campingvogn fra Mellemøsten. Og jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal udtale det, om det er Urgur eller hvad den hedder, men den bliver bygget nede i en lille by i Tyrkiet, der hedder Bursa. Og her har de altså deres bud eller svar på en campingvogn, der er opbygget i en hel skal i det, der hedder GFK-kevler, altså en monokok-konstruktion. Og det er ret imponerende, når man sådan lige ser den i første øjekast. Alene det udtryk, at man kommer ind, at der er marmoreret, kan man sige, bordplader, marmoreret toilet, og at man har en form for sådan lyst, plyslignende loft, samt at belysningen i sig selv gør det meget, meget specielt. Altså i hvert fald væsentligt anderledes, end vi er vant til i Skandinavien. Men det er også i grunden sjovt at se, hvad deres bud er på design og indretning, når det nu er, jeg vil sige, at de bygger en campingvogn og kaster sig ud i det. Det er jo en god og stor rummelig rundsidegruppe, hvis man sådan kan sige det, men i hvert fald så er der i hvert fald lagt vægt på, hvor du kan finde USB-stikket. Fordi det kan du i hvert fald finde selv i mørke. Formgivningen, det er også i sig selv ret specielt. Alene gaskassen her er faktisk en ret dyb gaskasse, men selve det, at vi putter noget ned i, vi plejer som regel i hvert fald at stille noget ind, men altså, det er også gennem en ny måde at gøre tingene på. Og det synes jeg, det giver et frisk pust til, at de nok skal komme efter det. Ingen tvivl om det.